Morten Jensen, ja, en vild sæson på mange måder er slut nu her. Et All-Star hold, du kommer med på, en sølvmedalje. Hvad tænker du om sæsonen? Jo, men jeg synes, ude fra forudsætninger, vi havde langt efter inden jul, og der var nok ikke nogen, der regnede, at vi ville komme så langt, så det skal vi være stolte over. Og vi må også bare erkende, at Aalborg var en tand bedre end os i år. Og det er kæmpe respekt til dem for guld. De har sgu gjort det godt. Med forhold til All-Star-holdet, så det er jo fedt nu, man lige den, da man fik det, ville man gerne have byttet det væk for en guldmedalje, men det er en stor belønning at få og utrolig bæret at få den. Og de her vanvittige slutspilskampe mod Esbjerg, en fuldstændig vanvittig sæson i forhold til skader og alt det her. Der var den her vanvittige serie mod Esbjerg, skaderne i løbet af sæsonen, det var sådan meget op og ned, så fik I fundet en eller anden melodi defensivt, så kunne I ikke score, og lige så var der hul ned bagved. Hvordan fik I løst det her? Jamen altså, vi har hele tiden haft en tro på holdet om, at vi er et godt hold, men vi fik det aldrig til at stemme rigtigt under sæsonen. Vi havde perioder, hvor vi scorede en masse mål, men lukkede en masse ind, og vi havde perioder, hvor vi ikke lukkede mange ind, og hvor vi slet heller ikke scorede mange. Så. Men vi blev ved med at tro på os selv, og det beviste også mod Esbjerg i den serie, at det var lige meget, hvor sort det så ud, så fandt vi en vej tilbage i kampen. Og det er en god egenskab at have en gruppe, desværre rakte bare ikke hele vejen i år. Og jeg lagde mærke til, da det så sluttede op i Aalborg den anden dag, at der selvfølgelig var mange, der var berørte, og selvfølgelig ked af, at man havde tabt guldet. Men jeg lagde også mærke til selvfølgelig dem, der nu stopper. Men jeg kunne også se på dig, at du var berørt på en eller anden måde. Kunne du prøve sådan at sætte nogle ord på, hvad der var, der gik igennem hovedet på dig lige på det tidspunkt? Ja? Jo, men det er, at man lægger så mange følelser i spillet igennem en hel sæson, at det hele pludselig slutter med en sølvmedalje, når man egentlig havde håbet, at man skulle stå med en guldhjelm. Det er hårdt, men samtidig så skal vi være stolte af den sæson, vi har opnået. Det er ikke mange, der kan sige, at man kommer til en finale, og det i sig selv er egentlig en stor ting. At vi så ikke står med guld, det er hvad det er nu, men vi skal være stolte af det, vi har opnået i år. Og så det klassiske spørgsmål, som alle gerne vil høre om, og som ikke ret mange vil svare på. Ser vi Morten Jensen i All-Star-trøjen næste år? Jeg ved det ikke nu. Jeg har ikke overhovedet snakket om noget med det nu. Jeg har ladet det ligge i slutspillet og fokuseret på det, og så må vi starte på at kigge på det nu. Og hvis jeg nu endnu skulle knytte en kommentar til det, så siger jeg, altså det mest producerende bakke All-Star-holdet, der kunne måske også ligge og lure noget i udlandet. Er du klar på en udlandstur igen? Hvis der kommer noget, som jeg synes ser fornuftigt ud, så vil jeg gerne tage det, men det må vi tage til den tid. Morten, tusind tak for den her helt fantastiske sæson, trods de bump, der har været på vejen. Og vi håber i hvert fald at se dig i All-Star-trøjen næste år. Tusind tak skal du have. Mange tak.